ikke har spillet så godt i aften. Og vi har, jeg har jo lille personlige håb om, at vi, at han kommer på den internationale scene, men han er selvfølgelig blevet far til et par drenge her, og der er nogle andre ting, der spiller ind. Men tro mig, han har drømmen om det, det er der ingen tvivl om overhovedet. Han vil godt tilbage i det der game. Han kender jo alle de store kanoner personligt, der er på den store scene, som vi er vant til at se i tv. Men hvad siger du, Daniel? Tror du, han slår Daniel? For at være ærlig, så for kampen, der håber jeg, at, at Dan han vinder. Men, men jeg under faktisk Brian at gå ind og vinde den her kamp, fordi nu har vi været noget efter ham selvfølgelig. Men det ændrer jo ikke på, at han har en gloværdig historie som dartspiller. Og det er jo lidt ærgerligt, at, fordi han har haft spillet til at kunne være med internationalt, men så er der nogle ting, der er kommet i vejen for det, og han har jo også haft en familie at skulle se til. Det er jo selvfølgelig nogle prioriteringer, man har som dartspiller. Der er en del, der må gøres op med for, at man virkelig kan sætte sig selv helt hjertet ind til det. Men ja, jeg under ham det, for vi skal jo ikke huske ham for det spil, han har leveret i dag. Vi skal jo huske ham for, at han er ja, den spiller, der har repræsenteret Danmark fjerde flest gange i historien, og har vundet British Open og været til Lakeside tre gange og vundet over, ja, over verdensmester og tidligere verdensmester. Altså, han er jo historisk en fantastisk dartspiller. Så er det sådan lidt ærgerligt, at man ser ham nu her spille, som han har gjort i dag, for vi håber jo på meget mere for ham. Ja, jeg tror heller ikke, at hans træning måske har været optimal. Nu skal jeg ikke, selvfølgelig ikke forsvare ham, fordi han kan godt selv være lidt skrab i munden, ikke? Men ja. Jeg skal ikke forsvare, men jeg ved, at hvis han træner og giver den gas og fuld fokus osv., så er han altså rimelig svær at slå. Det har han ikke været i aften. Det er tre kampe, og nu skal han da vinde den her, og så hvis han gør det, så sikrer han i hvert fald stussen det ene point. Det kan han jo gå ind og sige. Det tror jeg nu ikke, han gør. Han vil være skuffet, uanset om han vinder den her eller ej. Ja, selvfølgelig vil han det, for i det skulde, så er jeg også overbevist om, at han har stadigvæk ambition om at være med i landsholdsvarmen. Og vi var tidligere inde omkring det her nye landsholdskriterie fra den nye landstræner Søren Byø. Og det er lidt anderledes i forhold til, hvad det er, vi har set fra tidligere landstræner, hvor det er, at der er blevet stillet nogle skarpere krav til spillernes opførsel og deres måde at agere på ude til stævner og til turneringskampe, og hvad det er, de skal ligge i deres træning, hvor tidligere så har det blivet lidt på, at det har bare været det, landstræneren har skønnet, var de bedste spillere, der blev udtaget. Nu er der nogle lidt mere, med al respekt for den tidligere landstræner, men den nye landstræner har altså nogle mere kvalificerede udtalelseskriterier, hvor at han blandt andet bruger det her nye pointscore-system, hvor det er, at han kigger på spillernes først og frem deres kriterier. Det er et kriterie, man skal spille i første division. Nu skal vi selvfølgelig lige se Dan Rode her på de dobbelt 20. Ja, dobbelt 10. Ikke optimalt lige her. Nå, den er langt væk, den der. Ja, vi følger lige her sæt til dørs. Ja, 110, triple 20, og så... Den er helt gal, den der, den, ikke? Ja. 86, ja, man ryster også på hovedet. Ja, han er og så kan man tænke, der skal man da sigte efter en triple 18 for at få dobbelt 16 tilbage, men ja, han er bare utilfreds nu. Det er godt kastet. Ja, den havde man ligesom forventet, ville gå ind den der. Og det er jo en kæmpe fordel for spidserne, og selvfølgelig også for Daniel Derude, at han kommer foran 1-0. Og der er stadig håb for, at de kan nappe et enkelt point her mod alle odds. Ja, og bedre her, Brian Buhr. Men ja, altså, de nye landsholdskriterier, du skal først og fremmest spille i første division, hvor det tidligere bare har, jamen, hvis du har kunnet spille godt, jamen, så har du kunnet spille der på landsholdet. Det er et krav, landstræneren han har stillet, fordi at han ønsker selvfølgelig, at hans spillere skal møde de bedste spillere i Danmark hver weekend, eller... Ja. Det er ikke hver gang, de er ude at spille, men i hvert fald en gang i måneden. Og at de skal få så meget pres som muligt, det får de ikke nødvendigvis i 3. division, eller for den sags skyld i 2. division, eller helt nede i Danmarksserien, hvor der tidligere har været bruttolandsholdsspillere med. Og derudover så bruger han som sagt det her pointscore-rangliste som et værktøj, hvor der han kigger på, hvordan der spillerne de spiller i divisionerne. Både hvor mange kampe der de vinder, og hvilket snit de spiller med, hvor der han simpelthen tager de vundne sæt, som spillerne de nogle gange har vundet, og derudover så de rangliste point, som de har på den danske rangliste. Og et eksempel, det er, at du vinder 50% af dine kampe i første division. Det giver 50 point,
Derudover så har du en gennemsnitsscore på 75 eller noget lignende. Ned han 180 der fra 184, det er da meget godt ned på 4, Daniel. Den kan vi lige tage færdig, inden vi lige hører videre om det der interessante pointsystem. Ja, det er meget bedre, Brian Duer her. Startede altså også sættet med 140. Og der knækkede han da fuldstændig, Daniel Rude. Det rode 2 etter fra 214. Det er rent nervevarv nu efter de 180. Og det er mærke til det med Brians kaster, altså det er det her meget flydende kaster. Så snart det kører for ham både mentalt og med kastet, jamen så fungerer det også bare for alvor. Og så kom der lige sådan tre pile. Et lille stykke væk fra dobbelt to. Og stadig viser lidt, at han ikke er helt i topform. Og det er også en af de her ting med de her meget flydende kast, at der hvor den første pil den lander, jamen der ender de to næste som regel også. Det er lidt svært at rette op på i forhold til de her meget koncentrerede spillere, som vi har set for eksempel Fridtjof og Kasper Hansen. Ja, eller Michael Hansen for den sags skyld. Nu har han altså chancen for at nappe den her. To dobbelt 20'er. Er det ikke det, vi går efter her? Åh, må ikke. Ah, den er god nok. Dobbelt 10. Den han kan komme til at gå ind på Brian. Den er tæt på. Så skal der altså ramme den 6 pile, han kastede udenfor. Dobbelt 2. Skal vi prøve at gå indenfor måske? Nej, det er 8. pil. Lige pile uden for dobbelt 2. Og se, han er... Der kunne godt ryge en lampe eller en stol på vejen ud, hvis han tager den kamp her. Og det værste er, at de jo faktisk fornuftigt kastet alle 9. Han laver en 12'er der. Ja, hun ikke han snupper den her. Så kan han fortælle, så kan han jo gå hjem og sige, at han har lukket i 10 pile. Men det var altså på dobbelt 2. Og den laver han der. 10 pile brugt, Brian Buer. Og det var altså kun på dobbelt 2. Det kunne godt være rigtig meget spænding her. Nu kunne det være meget interessant lige at få en melding fra den anden bane. Lad os se en gang, hvad den står derovre. Det kunne vi måske lige undersøge. Vi kunne lige sende en medarbejder ud for lige, eller også kunne vi lige få fat i noget. Ja, det er godt udlæg det her. 100 fra Daniel Derode, og så 140 der. Kan vi lige tage en score med her, så kan det være, at vi lige kan tage en sniger over på den anden bane. Det er måske lidt dumt, når sættet er så godt. Jeg tror, vi venter. Vi venter med at gå på den anden bane. Vi bliver her på den her bane. 94 gode fra Daniel. Ja, så skal jeg nok lige komme tilbage til de her udtalelseskriterier bagefter. Det er et rigtig godt sæt, vi har gang i lige nu. Og det fortsætter det her. Triple 20, og der er rigtig gang i scoren nu. Og 125 ned på 182. Og det er jo vigtigt, at han holder det her udlæg, specielt mod ham han op imod her. Nu ser man, han holder fast i noget af det lidt bedre god spil. God sidste, Brian. Og ligesom det her står 1-1, så står det altså også 1-1 på banen ved siden af, hvor at Michael Hansen han er lukket i 20-dart mod Kasper Hansen, som selv har lukket i 19-dart. Og så skal Brian altså fat i 140, eller i hvert fald minimum 185. Så fører Daniel med en enkelt, og lidt før han måske med 2-1 i sæt. Lad os se, går han efter rød pul på den her. Triple 20, dobbelt 15. Nå Daniel, hvad siger du til den her? 91, er det grøn eller rød pul? Det er en stor træ. Så det er en lille trætmer. Triple 18, dobbelt 12. Eller triple 14, dobbelt 18. Ja. Et eller andet. Brian, tak. Det er sådan en roulette, vi kender fra Tivoli, hvor man bare kaster. Ja. Altså, det havde nok været godt for Brian i aften. Man bare lige drejede skiven rundt, og han fik lov at kaste, ikke? Og du skulle ikke være ond ved ham. Vi ved, hvor god han er. Åh, det skal man ikke gøre mod ham. Tak, siger han, tror jeg. En 16 og dobbelt 20. Og den var der... Og så 2-1 til Brian, og han bryder udlægget. Jeg synes altså, han viser lidt her, til dem, der sidder og kigger derude. Han er rigtig skrab. Og når han endelig kører, tro mig, så sidder de altså bare i triple 20, eller i hvert fald meget tæt på. Og det er det, der betegner en rigtig god dartspiller. En, der ikke er særlig langt væk fra triple 20 hver eneste gang, han går til tavlen.
Ja, men i forhold til de her udtalelseskriterier igen, så ja, han som by, han har det her udtalelsessystem med de her udtalelseskriterier. Lad os se den her. Ja, nu bliver du forstyrret igen, Daniel. Desværre, du bliver forstyrret igen, fordi Brian, han er begyndt at vågne fuldstændig op. 2 gange 180 har han leveret nu. Han ryster på hovedet, det forstår jeg ikke, hvorfor. Nej, han vil godt have haft 210 point på den der. Han ved, han er bedre end de 180. men det her udtalelseskriterie, som han stiller, og derudover det her pointsystem, hvor der han udregner en pointscore ud fra, hvor mange kampe man vinder i første division, og hvilket snit det er, man spiller med, og derudover, hvor mange rangliste point man har. Og når de så er talt op, så tager landstræneren de 24 spillere, der per dato den 19. januar 2015 ligger i toppen af den her pointscore-rangliste. Og desuden leder... Der er altså dobbelt 20 for 160. Undskyld, jeg afbryder Daniel. Ah, den er tæt på. Det var lige før, han havde aftenens højeste lukning. 156 har Kasper Hansen, klubkammeraten. Ja, du bliver afbrudt i de der point, men jeg synes, de er vigtige nok at få med. Men vi kan lige se slutningen på den her. Jeg tror, Brian han vinder den her med 3-1. Og jeg tror ikke, vi kommer til at se den helt store jubel. Han er stadig utilfreds med sit spil. Ja, men det pynter altså på en spil, det her, han leverer lige nu. Ja. Sådan, Brian. Det var trods alt godt at se, at han leverede noget af det, som vi ikke har set i aften. Det her flydende spil, vi ved, han kan levere. Ja. Og så kan det godt være, at han brænder nogle dobbeltpile og kan blive utilfreds over det. Men det så meget mere positivt ud for hans vedkommende. Ja, han havde været ude i store turneringer ude omkring. Så var han røget første runde 3 gange og gået videre til anden runde i den 4. forsøg. Men her er det jo altså et klubopgør. Første division, og det er 4 singler, man skal spille. Så man ryger ikke ud. Man kan ryge lidt ned, men ikke ud. Og så har vi lige... stilling herovre på den anden, 19, 18 og 20 dart, og en 2-1-føring til Stussen derovre. Og nu er det 1 point jo hjemme til Stussen. De skal jo helst have fat i alle 3. Det vil være lidt en skuffelse, hvis den her bliver uafgjort. Det kan stadig lade sig gøre. Ja, Stussen har også udlægget her et potentielt sidste sæt, så jeg forventer også, at Kasper han tager den her hjem mod Michael Hansen. Men så lad mig lige hurtigt nok gøre de her landsholdskriterier færdige. Ja. Jamen, han laver det her... det her pointregnskab, hvor det er, at de 24 bedste vil blive sorteret fra i den gode ende, kan man sige. Den 19. januar 2015, og jamen, desuden skal de jo så leve op til de her udtalelseskriterier. Det er jo både at spille i første division, og derudover også agere sig fornuftigt og sympatisk ud til stævnerne. Og derfra så vil han så sortere truppen ned, inden der så skal udvælges 4 spillere, der skal repræsentere Danmark den 24. august til VM i Tyrkiet 2015. Vi skal lige have en dobbelt 20 her, så har vi altså i 5. afgørende tæt, hvis den sidder deroppe nu, en 101 lukning. Ah, 39, og så er der 3 point på kontoen, hvis Stussen kan lave de 56, 16 dobbelt 20. Tror du, han er gået hjem, Daniel? Eller fokus? Nej, den er god nok. Der kommer formentlig en dobbelt 20. Lad os se. 3 point til Stussen. Og så er det kun 1 point fra Ringsted, hvis den her sidder i dobbelt 20. Kan vi få målet kamera på, når den er? Han missede Kasper, så 39. De lever endnu, spidserne. I håbet om at få bare et enkelt point i den her kamp. Dobbelt 16. Ja, han vidste godt, det var chancen. Man må forvente, at Kasper han tager den her dobbelt 10 nu. Der er ikke nogen grund til at gå hjem nu, Kasper. Nej, det kan lige skal lige smide den dobbelt 10 ind, så kan han smutte. For at skabe noget spænding her. Det sidder der også. Og så fik de 3 point, Stussen som ventet, og som sagt 1 point fra Ringsted, som er knap så suveræne nu lige pludselig, er Stussen kommet bagfra, men de er ikke imponeret i aften.